Kom så, drenge! Hallo, I skal være helt stille, fordi så skal de sådan her. Kom så. Det er dem, der skal filme. Prøv lige at se alle de der kameraer, mand. Kom så. Føler I er lidt kendte? Ja, I skal da. I skal tage på hinanden. vi skal tage 10 sekunder. Tag 10 sekunder. Nej, ikke 10 sekunder. Kom nu, mand. Jo. Der er Simon. Det var ikke engang et sekund for fanden. Mere! Det er den sagde jo. Jeg bliver god til at give blød og fylde. Er vi ikke færdige? Nej, det er ikke 500 kroner værd. Forgælde. Nej, vi kan jo ikke engang se noget, hvor Philips spæde hoved. Kom så igen. Kom så. Hallo, der er lige nogen, der skal forbi. Altså, vi må lige stoppe. Lad lige de kendte få lidt fred, ikke? Ja. Ude på sandet, dreng. Det er ikke rigtigt. Har du nogle følelser? Hallo, du kan ikke bare... Vi går alle sammen. Hallo, paparazzi. Hallo, paparazzi. Vi vil se tungen, okay? Hallo, kom nu bare lidt hurtigt. Hallo, I mangler lige 4 sekunder. Vi vil se tungen. 4 sekunder. Det er 5 sekunder. Hallo, prøv nu at høre. I sagde bare, at vi skulle ramme hinandens læber. Nej. I sagde ikke noget med 10 sekunder. Nej. Hvor lang tid det skal være? 6 sekunder mere, og så skal der tunge. 6 sekunder? Du sagde ikke tunge. Hallo. Jeg sagde tunge lige før. Okay, så hallo, giv Søb, sagde hun en tunge. ordentlig møsse, og så bare lige holde hånden op. Okay, jeg kan godt holde hånden op, og så er en ordentlig møs. Og så lad være med at gå så tæt på dem, så bare stå her. Vi ellers så kommer I hele vejen. Kom så. Det er godt, der er nogle mennesker, med. Ej, hvor er det klamt. Hvor er det fucking klamt. Ej, hvor er det klamt.